alarmen på den her virker åbenbart ikke. Så jeg har lige installeret en ny alarm. Klokken 2 timer efter, jeg skulle have været vågen. Jeg må hellere komme i gang. Jeg har fået redigeret. Puk og resten af familien er også lige kommet hjem. Silas har været forbi det meste af formiddagen. Så ja. Jeg skal melde mig til, sådan så jeg kan tage med hende til nogle hold, så hun ikke er den, der føler sig som nogen til dummest ud, fordi så ser hun mig, der prøver at lave yoga og stepfit, og det er altid kønssygt. Det skal nok blive godt for dig, Silas. Det er da hyggeligt. Sådan der. Så er Silas sendt hjem over. Karoline er lige ved at ren seng. Det går ikke så godt. Jeg synes, det går meget godt. Nu er der gæster lige om lidt. Jeg står og stiger over i skærmen herovre og ligner en idiot. Nu er der gæster lige om lidt. Karoline vælger så at løfte gardinet her. Det var skidesmart. Fordi smukt skat. Ja. Nå, jeg vil se, om vores gæster det er dem, der er dukket op. Gæsterne er dukket op. Vi skal lige have pillet jakker og så videre af folk, og så tror jeg, vi bevæger os op i pilotskolen her om ikke sådan voldsomt snart, for så kan børnene også få lov til at afreagere lidt. Vi ruller ud af døren nu. Jeg bakker lige et kamera i tasken også, fordi det kan jeg så godt tage med. Kender det meget godt, når jeg køber ind. Vi tager en puk med, så tager Karoline drengene og tager lige en oprydningsrunde hernede i pilotskolen. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Sådan der, så mangler vi bare at ramme brusen. Vi skal lige brusen og hente noget falafelværk og noget pizzaværk. Og så er vi klar til at komme hjem og lave mad. And sort of find my key being up here instead of being alone. Wow, sådan der. Hold op. Mit hoved brød lige lidt sammen. Vi har lige spist børnene udenfor sammen med Kenneth og Karoline og lige været på legepladsen i 5-10 minutter. Jeg skal ned og træne. Jeg skal have styr på hovedet, og det hjælper at løfte ting, så der går jeg ned nu. Hvad fanden har personen lavet her? En stepbænk med en pude på foran en maskine, sat til at løfte 25 kg. What? Puha. Det havde mig hårdt, men det var godt. Det hjalp en lille smule på hovedet. Mine lunger er en lille smule kvæste nu. Jeg har fået løftet. Hvis jeg lægger det hele sammen 1,5 ton ish, sådan noget den stil. Nok i hvert fald. Nu skal jeg hjem, have et bad. Og det der antidunkbehandling, det virker. Der er ikke så meget tilbage. Det er super fedt. Jeg slukker vloggen her for i dag. Vi ses i morgen. Sov godt. Alt det der jazz, og tak fordi I kigger med. Smid et like, smid en kommentar. Tak fordi I kigger med. Nu skal jeg hjem. Der blev mørkt. Så kører gæsterne også. Hej!